Jeg kan lige så godt være ærlig omkring det. Jeg har været meget i tvivl om jeg skulle lave den her video eller ej. Ikke så meget fordi, om det er en video, der krænker nogen eller noget som helst. Nej, mere fordi, at jeg var i tvivl om, jeg ville bruge pengene på det, fordi det er enten, så vil jeg gerne have toppen af poppen, men jeg vil ikke betale for det. Så er spørgsmålet, om jeg så får det, som jeg så kan nøjes med, om det så kan klare det problem, jeg har. Lad os lige rulle introen. Så det vil sige, at man skal have en computer, der kan sparke MOS. Jeg har nogle penge, men jeg kunne godt tænke mig, at det ikke var alle pengene, der gik til opgradering af det her apparat her. Håber jeg faktisk, at den research, jeg har lavet igennem tid nu, tror det er 3-4-5 måneder, hver del, jeg skal bruge. Jeg gik ind på YouTube og gør det, vi alle sammen gør. Bliver klogere og mere forvirret. Så tænkte jeg, det var sørgens. Hvis jeg nu skriver gaming computer eller computer, redigeringscomputer, eller et eller andet. Matt. Who is Matt? John. Jeg tror, han hedder Johnson eller sådan noget. Jeg har simpelthen lavet en her, der hedder Playlist til PC-del. Og det var den der, jeg faldt over. Og tænkte, at det vil faktisk være den, der gør mig mest gavn. Hey guys, my name is Matt Johnson with whoismatt.com. And today I'm going to be showing you the part to build a mid to high-end video editing PC for God. Approximately $1,500. Det er simpelthen, han fortæller om de forskellige ting og sager, dele, du skal have i computeren. Og han fortæller det på en fornuftig måde. Samtidig så har han også lavet en video, der viser, hvordan han samler den her computer her. Og det er jo også meget praktisk. Han har simpelthen begge dele, og så går han ind og fortæller om processoren. Han går ind og fortæller, at der er en opgraderingsproces, du også kan købe. En af dem behøver du ikke købe fan til, fordi der er en fan med i pakken. Så kan du købe en fan til den anden, som der ikke er, som er opgradering. Han snakker om bundkort, han snakker om forskellige bundkort, han snakker om RAM og mængde af RAM. Han snakker om harddisk og så videre, så videre, så videre, så videre. Han går simpelthen hele computeren igennem, og han sørger for, at du får nogle rigtig gode ting og sager. Så er problemet jo så bare det, at der er altid nogen, der har en, der ser den her video og tænker, det kan man gøre bedre. Og det er så faktisk der, hvor ham herovre, han kommer ind. Men det er ham her fyren her, han er brite, ham her, han er amerikaner. Og briten her, han sætter sig simpelthen ned og laver en reaktionsvideo. Han starter ud med at fortælle, at det ikke er en hadvideo, det er ikke noget som helst, han no hate. Så har han gjort det udtrykkeligt. Så fortæller han lige lidt om K4, K6 og K8. Og det drejer sig om her, det er sådan set codexet. Fordi det har ikke noget med opløsningen at gøre. Den kan du altid sørge for at mindre ved at sige, kør halv opløsning, kør kvart opløsning, kør en tredjedels opløsning. Du kan gøre så meget i forhold til opløsningen. Problemet er sådan set det her codex, du trækker ind i computeren. Så jeg har tænkt mig at bruge ham herover, fordi han kommer med nogle gode alternativer og nogle gode forklaringer på noget af det, som John han sidder og snakker om. Se, det første, man skal have fat i, det er CPU-selection, ikke? Når man har fundet ud af det, så er man godt med. Han anbefaler simpelthen den, der hedder 3912 tråde og 12 kerner og 24 tråde. Og så sidder du måske og tænker, hvad er kerner, hvad er tråde? Kerner er mængden af små ting, der kan påtage sig forskellige opgaver. Jo flere kerner du har, jo flere opgaveløsere har du sådan set. Og tråde, det er mængden af information, den kan transportere frem og tilbage. Så jo flere tråde, jo bedre. AMD 3900X. Se, den er så hernede. Og så en af en siger, price runner, den eksisterer. Accepterer. Den koster 3700 kroner, hvis du finder den det rigtige sted. Og det kan man simpelthen gøre ved cdon.com. Så hvis jeg tager den, så er der både køling med. Hvilket egentlig ikke fejler noget, den der køling, den skulle egentlig være ganske fin, har jeg ladet mig fortælle. Læg i kurven. Så har vi CPU til 3900. Så går vi over og ser, hvad er så det næste, vi skal have fat i. Det er motherboard selection. Der siger han også, at han har nogle forskellige. Jeg er lige nødt til at bruge hans link hernede. For jeg ved, at han har et link hernede i beskrivelsen eller en sted. Nå, vis mere end der. Sådan. Han har jo for eksempel, man kunne have gjort sådan, at man gik herind og så sagde CPU-based option, upgrade option. Så blev det motherboard, og så er der en uden port op til kassen, og så er der en med porte op til kassen. Og det er den der, der har både Wi-Fi og CPU USB-C. Og den kunne jeg godt tænke mig at få fingre i. Så der skal vi lige gå hen og så sige den der, og så siger vi Ctrl-C, fordi det er jo smart, man lige gør det. Så går vi herover, og så siger vi den med den der, og så V,
Og så siger vi motherboard. Ja tak. Og så kigger vi simpelthen efter den billigste her af dem. Altså, det skulle sådan set være det der bundkort derude. Og det er så Elgiganten. What? Nå. Så er spørgsmålet, om det er det, vi skal tage, eller om vi skal tage det andet. Accepterer. Den står til 92. Outlet produkt tilgængelig fra 1252. Det ved jeg ikke lige, om jeg har lyst til. Kan leveres om cirka 6 dage. Det er det, vi skal bruge. Det prøver vi. Tilføj kurven. Sådan. Vi har lagt den her i, og den er Elgiganten. Hvad er det næste? Det næste, det er simpelthen RAM. Der har han nogle forskellige RAM-typer, han bruger. Save money, another money saver. Så det vil sige, så det er at spare penge og spare flere penge. Eller en anden løsning for at spare penge, ikke? Og en af dem skulle vist nok være... Den der har jeg haft svært ved at finde, mens jeg sidder og researchet. Så den er jeg ikke helt sikker på, at jeg kan sparke op af jorden, stampe op af jorden. Hvorimod den røde her, den der, den vil jeg have nemmere ved at finde. Og der skal jeg have fat i et modul, der er 32 GB. For jeg vil gerne op på de 64. Så hvad bliver det? Det bliver 1600-1700 kroner for sådan en modul her. Så det er 2000 kroner, jeg smider i det. Det bliver spændende! Sådan er kontrol. Kontrol V. Og så søger vi simpelthen lige. Der står her en 16 GB. Det er en 32 GB. Og så skal vi passe på med det med hastigheden. Det er den 3200. Fordi du kan nemlig også få en 3600, og den vil passe godt til, hvis det er en af de større processer, du investerer i, så vil det faktisk kunne mærkes. Jeg skal have et modul, der er 32 GB. Kan det være så svært? Svaret er nej. Der skal bare stå 32. Se, den har de så herovre til... Så vi satser på, at det så er en... Det er det faktisk. Den kan vi så skrive 64 i stedet for. Det kan jo lige så godt, så får det skidt overstået, jo. Så lad os lige gå ind og se på Price Runner, hvad den har at sige. Prisrunner. Se, der er 2x32. Det er jo simpelthen lækkert. Fordi så er der plads til... Så er der plads til, til 64 mere, jo. De koster 2300. Det var 3216, ja. Og så kan jeg altid lægge to mere oveni. Så har du 2800 på lager. Så hvis jeg går herind, så har de simpelthen et modul. Nej, det er 2x32. Så lige før man nok også kunne tillade sig at købe sin blæser herinde. Jeg kan se, at der er også en CPU eller en power switch dernede. Og det ender med at være en 750, og han anbefaler her. Lad os lige prøve, bare for sjov skyld, en A-streger. Det var helt ikke voldsomt meget mere. Og så tager vi den der tilføjer kurven også. Så har vi 34, ja. Lad os lige prøve at gøre det. Så er der case option. Så det vil sige, at vi snakker simpelthen om selve kassen, hvor vi skal have indholdet i. Lad os lige se, hvad han siger der. Der var nemlig den her. Der er tre faner foran, eller sådan noget. Den fås både i sort og i hui. Det kunne da godt være, at man skulle tage og få den i hui. Det er lidt sådan lidt blære. Er det ikke det? Skal det bare altid være sort og kedeligt? Nej, det er en flyt med nej, dog. Nå, lad os så se. Sådan en her, den hedder... Lad os prøve det der. Ctrl C. Og så herud, og så baglands på den der. Og så her på den der. Hvad skete det der? Ja, den er sgu nok, ikke? Se, den står til 800 kroner i Labtech. Det er faktisk sjovt nok, fordi der var computer mail jo aldeles ikke dyrere før. Lad os lige se, hvad Price Runner siger. Hvor er du henne? Price Runner? I know you're here somewhere. Where are you? Se, man kan så få den i Tyskland til 700 kroner. Hvorfor har vi gået over i Tyskland? Hvad går det ud på? Kan vi lige prøve at holde til Danmark? Se, det er så det der computersalg. Hold op, den hele ned på 600. Det kunne godt være, at vi lige skulle prøve at se, om vi kunne få lukket noget derover i. Ellers, så vi går lige tilbage, fordi jeg nåede lige at se, at der var en computermail dernede under. Hvad skete der? Vi prøver lige at gøre sådan her. Computer til 752. Det er altså alligevel 100 kroner. Det er alligevel 100 kroner. 140 kroner, jeg kan spare. Og det bliver altså nødt til at overveje. Og så får jeg selvfølgelig godt nok ikke i kvit. I er kvit. Ved du hvad, den lægger vi lige i shop videre. Det var ikke galt. Nå, lad os se. Hvad siger vi så, hvis vi går herover? Så skal vi have en strømforsyning. Se, hernede der anbefaler han 750. Jo, 750 hvis du går med nogle af de der opgraderinger. Og hvis der nu skal opgraderes senere hen, så er det jo mega smart et eller andet sted bare at have det der på plads. Så det jeg egentlig gør, det er, at jeg går ind og ser på den der Sabrante 500 GB.
Rocket. Den er Ctrl-C, Goggle. Sådan er, så siger vi her, Ctrl-A, Ctrl-V, og så siger vi 500, det skal altså være en terabyte. Minimum en terabyte. Sådan der. Så lad os se, hvad siger de for sådan nogle der... 700 kroner, mand! Altså, det synes jeg faktisk ikke er galt. 720, det er Kingston. Og den der, det er... Jamen, det er altså ikke meget for. Bare fordi man hedder Samsung. Blå! Og igen, det er 100 kroner, du kan spare. Det kunne man jo godt være tilbøjelig til at gøre. Så lægger vi lige den der i kurven. Handler videre. Og kan vi så gå tilbage, uden at den hopper ud af kurven, tror jeg? Vi skal lige tilbage. Yes, kunne vi godt. Og så skal vi... Så skal vi have... Den der også. Sådan der. Det gør vi simpelthen. Fortsæt med at handle. Godt. Så har vi fundet harddisks. Så mangler vi grafikkortet. Lad os lige se. Gør ikke det? Hvor har vi det? SD. GPU. Ja, den mangler der. Upgrade option. Hvad er det for noget? Ja, det er grafikkort. Den er god nok. Den er ikke forkert. Det er graphic cards. Se. Altså, jeg ville selvfølgelig ønske, at jeg havde råd til sådan en der. Over i komplet. 30. 60. Ti. Og den er lige der. Tilføj kurven. Handle videre. Godt. Så har vi fået styr på grafikkort. Så skal vi have... Den har vi også. Den havde vi over i... Den havde vi derovre i. Derovre i. Derovre. Vi havde den et eller andet sted. Så det er jeg ikke så bekymret for. Godt. Hvad er det næste? 628 plus næste. Og hvad er det for en ting, der ligger i kurven? Er det noget til 600? Det er kabinettet. 609. 609 plus. Så er der RAM-blokker. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er der to styks til 32 GB. Og vi har nogle flere ting over i kurven, kan jeg se. Så alt i alt, der er for 38,43 plus. Hvad var det, vi havde herover? En ting i... Der har vi simpelthen bundkortet til 13,92. 13,92 plus... Der er fire ting heroppe. Det er 7.000. Der er simpelthen en blæser. Der er en 2 terabyte. Der er en terabyte. Der er et grafikkort. Og det løber op i 7... Hvad hedder det? Det hedder 74, 38, 12. 74, 38,12. Ja, plus... Sit.com. Hvad havde vi herovre? Havde vi ikke et eller andet herovre? Der havde vi da en processor. Havde vi ikke processoren herovre? Og det tror jeg. 39.00x. Vi kan da selvfølgelig bare gå siden tilbage, kan vi ikke det? Hallo? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Hvad har jeg lavet, mand? Nå. AMD Ryzen. Den der. Og så kalder vi den bare 39 i stedet for. Sådan der. Og der går den til 36.90. Jeg er sikker på, at jeg har lagt den i kurven. Det har jeg også. Og nu har jeg to op i kurven. Hvorfor har jeg to op? Jeg skal ikke have to af dem. Sådan der. Plus... Nej, det kan jeg faktisk ikke lade sig gøre. Hold da. Så det sidste... Mig som helst troede, at det her jeg helt sikkert styr på. Det kunne jeg sagtens klare. Ingen problemer med det. Så er der tis. Det er gået langt over, hvad jeg havde regnet med. Og det var slet ikke meningen. Godt nok så har jeg 17.000. Men jeg har ikke planer om at bruge 17.000 på computeren. Det er da helt 100. Jeg vender lige tilbage, når jeg har kigget igennem, hvad jeg synes, jeg skal undvære, eller ikke undvære, eller gøre, eller ikke gøre, eller noget, eller noget, eller noget. Ja, spørgsmålet er, om du følger en køler med. Min CPU, Premium Color Included. Det er jeg næsten lige nødt til at lige Ctrl-C. Lad os prøve at gå på den her, så siger vi lige swish, push og swing. Og så siger vi enter for dalen, altså sker der ingenting. Så det vil sige, at der er faktisk en køler med. Så vil det være fjollet, ved du ikke det? For køleren passer fint til PC'en. Så det vil sige, at jeg kan også bare penge på køleren. Altså det problem, det er, at det der det er en super god køler. Det fortæller ham da på et tidspunkt i sit video. At det er altså en super god køler. Redigerer kurven. Så hvis vi fjerner den der, så er det kun RAM. Så har vi en køler. Så kan man gå hen og opgradere køler. Hvis man finder ud af, at det er et problem, man kan gå hen og opgradere rammene, hvis man går hen og finder ud af, at det er et problem. Så nu er vi ved at være der, hvor jeg tænker, nu er jeg sparet. Nu har jeg skåret den ind til benen og tænkt, så kan jeg ikke gå længere ned. Godt. Vi prøver lige rumlineren igen her. Så ned på 14. Frem for 15. Det er her, jeg stopper. Og tænker, det er det, jeg gør.
Vi sparer nogle forskellige steder, vi har gjort, hvad vi kan. Nu gider vi ikke spare mere. Nu går vi simpelthen til indkøb og får de forskellige ting købt hjem. Det vil sige, at det er 15.000 lige godt, og så kommer noget fragt og omkostninger oveni, så det skal nok gå op. Det var simpelthen bare mig, der bestilte nogle computerdele, og den næste video, det bliver simpelthen mig, der sætter skidtet sammen. Og så håber jeg, at alt går, som det skal, og der er ikke noget, der går galt, og så videre og så videre. Men det var simpelthen mig, og jeg har virkelig overvejet det her længe, jeg har tænkt længe over det her, og jeg har også sparet op til det og så videre. Men man vil stadigvæk gerne have det bedste ud af det mest muligt. Og det er lidt frustrerende, for ens program driller, ens kamera driller, ting kører ikke, som de skal. Det er bare ikke okay. Det er bare frustrerende. Frustrerende. Men jeg vil stoppe videoen her, og så vil jeg sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Zzzz.